Så er vi her igen. Det er vi nemlig, og jubi for det, fordi vi okay. Det er så fedt at være her igen, og få lov til at få endnu en uge, og vi vil gerne lige starte med at sige tusind tak til alle jer, der har stemt på os, fordi det betyder rigtig, rigtig meget for os. Vi er meget taknemmelige. Vi er virkelig, virkelig dybt taknemmelige. Vi siger det igen og igen, men det betyder så, så meget, fordi godt nok kan man få gode karakterer af dommerne, og dem knokler vi hårdt på at få, men det er jer, som kan sende os videre, og nu på fredag, så gælder det billetten videre til semifinalen, og jamen altså, ja. Det vil være fantastisk. Og jeg gør alt, hvad jeg overhovedet kan, for at danse så godt som overhovedet muligt. Altså det er virkelig, nu er vi i gang med en engelsk vals og en paso doble, som er en holddans. Som vi danser sammen med Mads og Cecilie. Ja. Og Cecilie og jeg skal have 40 sekunder alene på gulvet, og det bliver så fedt, og vi glæder os rigtig meget, fordi jeg synes faktisk, at det er rigtig godt, det vi har lavet. Ja, altså det er bitch fight, når det er vildest med de to pæne piger i klassen, så det kan man sige, det er lidt udfordringen, at vi får de to søde piger til at give den gas, ja. Men det er da planen på fredag i hvert fald. Ja. Det er godt, der lige er et par dage nu. Ja, det er jeg også glad for. Vi skal jo ligesom lige nå at træne til det hold også. Ja, ja, fordi Mads og Cecilie, de er jo i København, og vi er jo her i Herning. Så det er sådan lidt besværligt. Ja. Så vi har en træningstid sammen på torsdag, så kan vi få jeres arme og alt sådan nogle ting til at sidde lige i skabet. Og ja. Skal I bare kunne huske det til om fredagen. Så det er da lidt en udfordring. Ja. Men altså, det er vi frisk på, og vi har knoklet på, og du har knoklet på. Så det er rigtig godt. Ja. Og den engelske vals, jamen, det er bare arbejde, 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 fordi der er ikke noget, der er godt nok til mig lige i øjeblikket. Så hun får virkelig den hårde tur, men hun bliver også bedre og bedre hele tiden, og det er... Tak. Det er rigtig godt. Det var store ord. Ja. Når du gør det godt, skal du have lidt en gang imellem i små bidder. Det er ikke meget, man hører det. Men, nej. En gang imellem, så kommer der en lille pip op på hjørnet. Tidt, når man giver dem for meget ro, så slapper de lidt af, og vi kan ikke have, at hun slapper af. Det har vi ikke råd til. Men vi håber, at vi når det hele til fredag, det skal vi. Jamen, det gør vi. Så vi håber, I er med os, og forhåbentlig smider en masse sms'er afsted til os, så vi kan få Herningparret med i semifinalen. CT til 1, 2, 3, 4. Man behøver ikke engang se programmet, man kan bare stemme efter kl. 8. Og man kan stemme 9 gange. Det er det. Vi ses. Hej.